Mm. Og altså, de har meget med demokrati og diktatur at gøre, men der er også noget, der stikker lidt ud. Og så skal de bare svare sådan, hvad din mening er. Og det første spørgsmål er, hvilken styreform tror du vil være bedst for Danmark? Jeg tænker, at demokrati er den bedste styreform. Jeg synes, det har vist sig, at det er den, der involverer flest mennesker, og skaber de bedste løsninger, og egentlig også giver mest fred. Og så kan demokrati jo være mange ting, og jeg synes, der er en masse problemer i vores demokrati, en masse krise lige nu, og en hel masse mistillid også til vores demokrati. Ja. Så jeg tror, vi skal finde nogle måder at gøre det bedre på, og mere involverende på, og ja, men jeg tror, at demokrati er den bedste form. Okay. Er du enig med flertallet, når du siger, at diktatur er en forfærdelig styreform, eller tror du også, det kan have en positiv virkning? Nej, det er jeg enig med flertallet i. Jeg synes, når man ser rundt på diktaturer, at der grundlæggende er meget få mennesker, der bestemmer. Så får man ikke taget de brede hensyn, som der er brug for. Man har tit nogle meget ulige samfund, hvor der er meget stor forskel på rig og fattig, og meget nød og meget utryghed. Så jeg synes faktisk, der er meget få eksempler på veldygtige diktaturstater. Jeg ved godt, at nogen måske vil fremhæve Kina som et eksempel på en diktaturstat, der godt kan klare sig, og det kan man jo argumentere for. Men jeg er 100% sikker på, at i demokrati vil Kina være endnu stærkere. Ja. Hvad tror du var bedst ved Danmarks samfund? At vi har repræsentativt demokrati eller direkte demokrati? Jeg tror, det er vigtigt at have en blanding. Altså, jeg er jo tilhænger af, at vi har mere direkte demokrati, end vi har i dag. Jeg har arbejdet med, at vi bruger deltagerbudgetter her i Aarhus, hvor vi har lagt noget af kommunens budget ud, så det er borgerne, der bestemmer direkte. Vi har også stillet forslag om, at borgerne skal kunne stille byrådsforslag. Hvis de samler et vist antal underskrifter, skal de kunne få behandlet en sag på byrådets dagsorden. Det vil flertallet ikke være med til. Så jeg synes godt, at vi kunne have mere direkte demokrati, der involverer borgerne direkte. Vi har også nogle online muligheder, der gør, at det kunne vi faktisk godt i en by som Aarhus. Jeg synes også, man kunne involvere flere, faktisk invitere helt ned til jeres aldersgruppe med ind til at træffe nogle af de direkte beslutninger, der har rigtig indflydelse. Så på den måde vil jeg gerne udvide de formelle rammer for demokratiet, hvor mange vi involverer. Men jeg synes stadigvæk, at vi skal have byråd, vi skal have et folketing, og hvad vi ellers har, alle mulige andre også folkevalgte forsamlinger. Ja. Er du enig med Winston Churchill, når han siger, at demokrati er den værste styreform, bortset fra alle de andre, der har været hørt? Ja, det er jo meget fint og poppet citat, men jeg tænker jo, at med det siger han, at demokrati heller ikke er let, og demokrati også tit er svært, og også giver en masse bøvl. Men det er værd, og det er den måde, jeg forstår det citat på, og det synes jeg, han har ret i. Ja. Hvad tror du, diktatur vil gøre ved det danske samfund? Altså, jeg synes trods alt, at der er meget langt til, at jeg kan forestille mig, at vi får en diktatur i Danmark. Det er rigtigt, der er rigtig meget politikerlede lige nu, men der er faktisk grundlæggende rigtig, rigtig stor opbakning til, at vi skal have demokratiske institutioner og til selve demokratiet. Folk stemmer, der er faktisk stigende valgdeltagelse også til kommunalvalget. Men hvis man forestiller sig, at der er en eller anden grund kommer en diktatur alligevel, jamen, så vil det jo være et mere ufrit land, hvor færre kunne gøre, hvad de ville. Jeg har frygt, der vil komme flere spændinger, der vil komme øget ulighed, som vi har set i rigtig mange diktaturer. Og kunne du forestille dig, at der kommer monarki i Danmark igen? At der kommer masser? Altså, at det er dronningen, der tager alle beslutninger? Nej, det kunne jeg ikke forestille mig. Det tror jeg, det tænker jeg ikke er en mulighed. Okay, det var det.